Meget af dagen i dag har Ørstedsparken i København været spærret af igen, mens politiet på ny ledte efter spor fra bombemanden fra Hotel Jørgensen. Men politiet aner stadig ikke, hvem manden er. Og den sag fylder jo en del her i TV-avisen. Velkommen. Benprotesen her er måske politiets bedste spor i bombesagen. Men hvem manden egentlig er, det aner politiet stadig ikke. Eksplosion i antallet af unge, der rammes af kønssygdomme. Forklaringen er, at de har mange flere sexpartnere end tidligere generationer. Folk flygter jo fra udkantsdanmark, men her i Klitmøller går man, om man så må sige, imod strømmen og rider på en bølge. Forklaring følger. Ørstedsparken i København blev her til eftermiddag afspærret for anden gang i forbindelse med bombesagen fra Hotel Jørgensen i fredags. Politiets teknikere og hunde finkæmmede i 3 timer parken for spor efter den mand, der fredag eftermiddag blev anholdt i parken efter eksplosionen på Hotel Jørgensen. Og det er for at sikre yderligere spor. Det vil være sådan, og det tror jeg kommer til at ske flere gange undervejs, at vi har lavet nogle undersøgelser, men vi kommer, når vi får nye oplysninger, til at tjekke og gentjekke en lang række steder og lokaliteter i København. Og politiet har i løbet af det seneste døgn fået en stribe tips i sagen. Det drejer sig om 53 henvendelser fra befolkningen, som nu bliver undersøgt. Og politiet oplyser, at bombemanden havde et belgisk ID-kort på sig, men det tilhører en helt anden person, og det fortæller altså heller ikke, hvem bombemanden er. Og manden var også i besiddelse af et multitool, altså sådan et lommeværktøj ved anholdelsen, og politiet formoder, at det er købt i København. Men vi ved stadig ikke, om sagen er en terrorsag, og vi ved heller ikke, hvad eller hvem sprængstoffet var tiltænkt. Og helt enestående her, 3 døgn efter anholdelsen, så ved politiet altså stadig ikke, hvem manden er. Herinde i Vestre Fængsel i København, et eller andet sted, sidder den formodede bombemand nu bag lås og slå. Men hvem han er, manden, der i fredags blev pågrebet af politiet, er fortsat helt uklart. Jeg talte i går om, om hans identitet, eller måske endda mangel på samme. Og der står vi faktisk stadig. Vi ved ikke, hvem han er. Manden har tilsyneladende gjort alt for at sløre sin identitet. I fængslet har han bedt om at få udleveret både Bibelen og Koranen, så vi ved ikke noget om hans religiøse tilknytning. I forhold til madvalg er han vegetar, så der ligger heller ikke noget retning i det. Så vi ved ikke, om han ikke spiser svinekød, som islam forbyder, eller oksekød, som visse andre religioner forbyder. Og det gør det ikke nemmere, at manden har brugt 3 identiteter. Et navn, da han indlogerede sig her på Jørgensens Hotel i København i tirsdags. Et andet i de stjålne identitetspapirer, han bar på sig, da han blev anholdt. Og et tredje navn i de busreservationer, han havde foretaget sig, da han planlagde sin afgang fra Danmark. Det er sådan, at han også i vores varetægt gør alt for på ingen måde at afsløre, at han skulle have en baggrund af nogen art. Det vides, at han i torsdags besøgte københavnerbaren Flos. Men politiet har ikke fundet tegn på eksistensen af mobiltelefoner eller kreditkort, der ville kunne give oplysninger. Gerningen ligger dog stadig fast. Fredag eftermiddag opholdt han sig i kælderen under Jørgensens Hotel, da bomben sprang. Herfra flygtede han til den nærliggende H.C. Ørstedsparken, hvor han et par timer senere blev fundet af politiet. Da politiet undersøgte den formodede bombemand, viste det sig, at hans ene ben var erstattet af en protese. Og de har altid en slags stelnummer, der viser, hvor protesen kommer fra. Men han har fået nummeret fjernet ind i benet. Og det giver selvfølgelig en udfordring for os til at finde ud af, hvordan det hører videre med. Hans-Jørgen Bonnichsen, velkommen. Politiet har nu i 3 døgn siddet over for den her etbenede bombemand, kan man jo kalde ham, som de ikke ved, hvem er. Kan du huske en sag, der bare minder om den her? Altså, jeg har 41 års erfaring i dansk politi, og jeg må erkende, at jeg aldrig nogensinde har været udsat for en udfordring. Jeg vil næsten sige en provokerende, udfordrende modstander, som tilfældet er her i dag, som virkelig er så bevidst omkring alle sine handlinger, som gennemtænker det ud i detaljen. Det er altså meget, meget, meget sjældent, man oplever det. Jeg har ikke oplevet de 41 år, jeg har været i dansk politi. Og som kan holde tæt, kan man sige, selvom han jo altså sidder i fængslet og ikke har nogen at tale med. Det er faktisk ganske imponerende, for de fleste har altså trang til at forklare sig, de fleste har trang til at tale, men her er han altså også i stand til at opretholde den tavshed, som jo gør, at man ikke kan komme videre. Og hvorfor han siger, det kan man jo kun gisne om, men politiet har jo trods alt nogle spor. Hvad vil du sige er de bedste spor, man har arbejdet med? Der har man en række gedigne muligheder, som åbner nogle efterforskningsveje. Pistolen for eksempel, som jo ganske givet hidrøret fra et eller andet sted, kan spores. Man har også
den falske identitet, som er stjålet, det betyder, at man har et sted i verden, hvor det er stjålet fra, og det giver nogle efterforskningsfejl i dag også. Man har også sprængstoffet, som efter min opfattelse, efter de oplysninger, som man har, er kommercielt. Så det betyder også, at enten skal man have værvet det, købt det eller stjålet det. Det åbner også nogle muligheder. Og så har man altså også protesen, ikke? Altså det drejer sig om et stykke gedigen håndværk, og de fleste håndværk vil være i stand til at genkende det, som de virkelig har lagt sjæl i. Det er bare et spørgsmål om at finde bandagisten, og det kan altså være en udfordring. Og så er der jo spørgsmålet, vi har jo alle sammen mere eller mindre tænkt terror og terrorist i forbindelse med den her mand. Men der er jo også andre muligheder. Vi har jo haft lejemors elementer inde i for eksempel bandekonflikten, ikke? Jeg synes, det åbner sig en række muligheder, og jeg vil absolut ikke lægge mig fast på terrorsporet. For eksempel, det kan jo være et personligt hævnmotiv, men det kan også være et kriminelt hævnmotiv. Jeg tror simpelthen ikke, det er banderelateret, for de bruger som regel hit and run-metoden, altså nakken og så afsted i en fart. Det her er lidt mere avanceret. Det kan måske være en opgave, som jo også gør, at man skal vise over sin opdragsgiver, at man kan holde sin mund. Og det må jeg sige, at det lever han virkelig op til de forventninger, hvis det er tilfældet. Godt. Du skal have tak, fordi du kom. Og i dag har politiet så offentliggjort de her to billeder af bombemandens benprotese. Og netop protesen er, trods forhindringer også der, et af politiets varmeste spor, som vi lige hørte, i jagten på den etbenede bombemands identitet. 8 ud af 100.000 mennesker har nemlig en underbensprotese. Og at politi og myndigheder tager situationen yderst alvorligt, det blev tydeligt ved hele 3 forskellige bombealarmer i dag. Den første ramte Klampenborg station nord for København, som blev afspærret på grund af fundet af en efterladt taske på et toilet. Her fik vi da i hvert fald et kort på. Og kort efter, så kom turen til Frederiksberg-centret, hvor politiet fik meldinger om en efterladt kuffert. En kvindelig turist havde linket den til et gelænder, fordi hun ikke gad at slæve rundt på den længere inde i centret. Og den sidste alarm løb ind fra Ny Ellebjerg station, hvor en mand havde glemt sin taske i toget. Og så skal vi tilbage til benet, får jeg at vide, og så skal vi lige se, om vi er klar med det indslag. Det gik lige lovligt stærkt på et tidspunkt her. Det jeg sagde var, at i dag har politiet så offentliggjort 2 billeder af bombemandens benprotese, og netop protesen, det er et af politiets allervarmeste spor i jagten på den etbenede bombemand. Thomas Borgård her er en af politiets vigtigste allierede i jagten på bombemandens identitet. Jamen altså her i morges, der fik jeg jo den her protese i hånden. Altså ikke den her, men bombemandens protese. Thomas Borgård skilte tidligere i dag Danmarks mest omtalte benprotese ad. Her ligger svaret på bombemandens gåde, nemlig måske gemt bag et unikt serienummer. Foden her er interessant, fordi at, her vil man typisk finde et unikt nummer, som er indgraveret. Men bombemanden gemte på lidt en overraskelse. Som man kan se på den her fod, så finder vi serienummeret her. Men på den protese, jeg havde i hånden tidligere i dag, der var det jo desværre fjernet. Thomas Borgård vurderer, at protesen er 1-2 år gammel, og serienummeret er fjernet allerede dengang. Det fortæller jo, at det må have været planlagt, fordi at når først man har lavet kosmetikken på protesen, så kan man ikke komme ind til numrene. Og protesen havde ikke været skilt ad, før jeg skilte den ad i dag. Politiets teknikere arbejder nu på at genskabe serienummeret, for finder man det? Så er det relativt let at finde ud af, hvem personen er. Og i den her sag, der er politiet også på stikkerne i Aarhus. Især ved Jyllandspostens redaktion i Viby, der er der øget patruljering. Og både medarbejdere og naboer til avisen er påvirket af bombesagen fra København. Vi har fået for Aarhus. En af de mest sikrede bygninger i landet. Det er jo ikke første gang, at vi er udsat for trusler af den ene eller den anden karakter. Hver gang bliver man lige dele rasende og frustreret, men også bedrøvet. Det er endnu usikkert, hvem bombemanden vil angribe. Men efter fredagens anholdelse har politiet øget sikkerheden omkring Jyllandsposten. Det siger sig selv, det er en betydelig belastning, som vi skal leve med, samtidig med, at vi laver vores aviser. Mindre end 1 kilometer derfra passer politifolk og sikkerhedsvagter på tegneren Kurt Vestergaard. Altså terrortruslen vender man sig nok ikke helt til. Men nu er jeg jo i den privilegerede situation, at jeg er meget godt beskyttet. Imellem Kurt Vestergaards hjem og Jyllandsposten tager naboerne det blandet med det nye terrorberedskab. Man bliver lidt bange,
fordi det kan jo næsten ikke undgås, fordi at man tænker lidt på, hvis de bomber dernede, jamen jeg bor så tæt på, så rammer det også her. Vi er stadigvæk ikke urolige overhovedet ved at have Jyllandsposten som nabo. Vi har ingen som helst indikationer af, at der er en farlig gerningsmand i Aarhus, der vil Jyllandsposten ondt. Vi går bare med livrem og seler for ikke at tabe bukserne, og det vil vi hellere gøre, end at blive taget med bukserne nede. Og på vores hjemmeside, der giver vi det fulde overblik over den her bombesag og følger den time for time. Og adressen er dr.dk.